Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Hej, og velkommen til Spørg Direkte. Mit navn det er Mick Pick, og I er simpelthen velkommen til at skrive ind, ringe eller whatever, og spørge om hvad som helst. Jeg har taget min søn med. Han hedder Anton Falk. Hej derude. Og hvor gammel er du, Anton? Jamen, jeg er 23 år. Ja, du bliver 24 her i det gør næste jeg. Uge. Ja. Ja. Og jamen, vi skal jo bare sidde og hygge her de næste 3,5 time. Og så vil vi håbe, der er nogen, der er klar til at spørge, fordi jeg kommer lige fra stranden. Det er derfor, jeg har taget hat på, så det var lidt klasket sammen. Hvad har du lavet i dag? Jeg kommer faktisk lige fra studiet. Okay. Jeg har været ude at lave noget musik. Med hvem da? Med min kæreste. Ja? Ja. Vi har et projekt, som vi er i gang med at lave færdigt, som udkommer snart. Hvornår skal vi høre det? Det skal vi jo nok efter sommer på et tidspunkt, når vi har det hele klar. Hmm. Jamen, vi er sådan set klar til spørgsmål, så der er allerede en, der spørger. Hvordan har du klaret dig under corona? Ja, Anton, du har lavet en plade sammen med din kæreste. Jeg har lavet en plade, ja. jeg startede coronatiden der i marts-april med at lave sådan nogle indspilninger, faktisk også sammen med dig. Du spillede trommer ude i Ormslev, og din storebror Emil Falk, han spillede guitar i København, og jeg stod inde i Aarhus og spillede gulvbass og sang. Og så lavede vi 21 børnesange, som ligger på min YouTube-kanal, Mick Pick. Og den ligger også lidt ude på Facebook og på Instagram og nogle steder, hvis man har lyst til at høre lille børnesang. og den er, vi indspillede alle sange, så sangene er sådan corona-agtigt, ikke? Jo, på afstand. På afstand. Og sendt til hinanden. Det var et værre stykke arbejde at gøre det hver dag. Men da alle børnene de så kom i indskoling og børnehave og sådan noget, så stoppede vi det. Og siden har jeg egentlig ikke rigtig lært. Vi kan jo ikke rigtig komme ud og spille koncerter. Ja. Jeg har købt mig et lille hjemmestudie, som jeg har placeret nede på Ærø. Så sidder jeg og skriver sange der. Det er blevet til to nogenlunde sange indtil videre. Og en masse dårlige. Så er det ikke godt nok. Så er det Mikkel. Hvad skriver han? Skal du snart holde koncert igen? Måske på P-scenen? Ja, tak for det. Jeg har snakket en del med P-scenen, men de lukker jo snart ned, og jeg tror, programmet er ved at æbe ud dernede. Så desværre nåede jeg ikke det i år. Men jeg spillede faktisk en altankoncert, ikke langt fra P-scenen, nede i Kildegården, hvor jeg stod ude i parken, sammen med et par musikere, og så sad folk op på deres altaner og drak rødvin og hude og sang med. Det var faktisk lige 2 dage efter Little Richard, som jo er et af mine store idoler, døde. Og så det blev samtidig med, at det blev et hyggeligt coronakoncert på altanerne, så blev det også sådan lidt memorial for en hyldest til Little Richard. Og så kom jeg til at tænke på, Anton, din morfar, min far. Min farfar. Din farfar, selvfølgelig, for det er min far. Leif Falk. Han skrev jo en tekst til et gammelt Little Richard-nummer. Nå ja, det gjorde han. Det var den, der hed... Hvad er den hedder med Little Richard? Den hedder... Rip It Up. Rip It Up, ja. Den blev så til rock hele. Skal vi ikke prøve at spille den? Jo, lad os prøve. Den får du lige, Mikkel, som en lille coronakoncert. Men til gengæld, jeg skal lige sige, at mig og Anton og Antons storebror, Emil Falk, vi spiller på Ærø den 10. juli. Så det er den første koncert efter... Ja, siden.
siden starten varstes. Men her kommer der et Little Richard-nummer med en dansk tekst af min far, Antons farfar. Ja. Sig til den far, han stik dig en tier. Giv den mod et kys, giv en bar. Flere, tag den, bror og søster med. Hvis du spørger, vi skal, så skal vi rock og krok. Hele natten, der baller, vi skal jakke den. Ud og rakke den. Og vi svippe den. Ud og tippe den. Jo, vi skal give den hele arm, der baller i nat. Tøj på, lad problemerne stå. Lad være med at tænke på, hvordan det vil gå. For det går, som jeg har sagt, der bliver fyret med kul. Og vi skal rock, rock, rock. Hele nat, der baller, vi skal jokke den. Ud og rocke den. Og vi svippe den. Ud og tippe den. Jo, vi skal give den hele arm, der baller i nat. På succesen, når du løfter på det ene, kan du ikke vente på det. Så lad dig i andet, nu spørger du ved. Og det vil rock, rock, rock hele natten. Der baller, vi skal jakke den. Ud og rocke den. Og vi svippe den. Ud og tippe den. Jo, jeg skal den hele andre baller i natten. Oh, yeah, yeah. Jo, vi skal. Ja. Yeah. Leifert. Anton Falk. Mate Pig. Tak skal I have. Tak, tak. Jeg kan høre, I klapper derude. Der er kommet en sms. Hvordan startede du din musikalske karriere? Ja, det ligger mange år tilbage. Min far, han var i civilforsvaret og vækkede de andre soldater der om morgenen med sin signalhorn, og så købte han en trompet, fordi han faldt ud af, at han ville til at spille trompet, og da han så kom hjem fra militæret, så havde han jo en trompet med, og den lå på gulvet, og jeg kravlede rundt der og var, ja, jeg kunne nok gå en 3-4 år, og begyndte at trutte lidt i den. Så min første koncert, det var faktisk på Jazzhus Tavskægget i Aarhus, under Aarhus Jazz Festival, 1968. Lille pæk, 4 år. Ja. Men som professionel, der ja, altså der jeg da jeg gik i skole i 9. klasse, der havde jeg et band der hed Spermoladerne. Hvor vi spillede frække sange i funk og reggae version. og sommeren 79, der hørte Lost Kids, det første danske punk band hedder det vel, som jeg var ret stor fan af. De hørte mig så i det her band, og så spurgte de, om jeg kunne spille bas, og så sagde jeg, nej, det kan jeg ikke. Så spurgte de, om ikke jeg ville være bassist der. Det blev jeg så. Det var faktisk også i det band, jeg fik mit navn, Mick Pick. Det hed jeg ikke før, der hedder jeg Mick Falk nemlig. Så sådan startede det. Nå. Hvilket nummer jeg er gladest for? Hvad er dit favorit Mick Pick nummer? Jamen, Aben er jo god. Aben er altid god. det synes jeg faktisk også stadigvæk, selvom det er 27 år siden, vi indspillede den, og vi spiller den 200 gange om året. Ja, den spiller vi godt nok. Ja. Men jeg har også et af de numre, som jeg er rigtig... Altså, det er sådan et tømmermandsnummer. Et tømmermand? Nå,
Det er tilbage fra Meg and the Pickabill. Eller nummeret er faktisk helt fra dengang, vi spillede i Meg Pick and the All Rights. Ja. Der hed min tromslærer Jeppe Saugmann. Ja. Han lavede senere plader under eget navn Abdullah S. Og så har han spillet med alle mulige. Meget hiphop, ikke? Jo. Ja, den skrev han, kan vi godt lige prøve at spille. Han har i det hele taget skrevet rigtig mange fede sange. Ja. Alle går vi ud. Alle går, ja. Jeg prøver at spille, jeg prøver bare hænge på, så. Når jeg vågner op søndag morgen, med tømmermand, der dunker tung fra oven. Når min hals bliver tør og min tunge som læder, siger jeg aldrig, aldrig mere. Så moon den går, ja, min anger jeg glemmer. Trætte kunens brok, trætte at se flimmer. Når festtrollen kalder, kalder min ven, så står jeg sgu der igen. Alle går vi ud og vælter rundt fra sted til sted. Det er vist omvendt. Sammen med alle. Alle går vi ud og trænger sådan til kærlighed. Sammen med sammen med alle. Og alle går vi rundt og trænger sådan til kærlighed. Sammen med. Sammen med alle. Ja, det er en dejlig sang. Det er det. Men jeg tror nok, altså, jo, det nummer, og så et andet Jeppe også har skrevet, er jeg ret vild med. Men man kan sige, Scarbeat var jo faktisk den første sang, jeg udgav under eget navn, Meg Pick Party Band, i 1982. Jeg lavede det, jeg kørte i bus, der kørte en bus fra Ormslev, hvor jeg boede, og så ind til byen. Og den stoppede så i Kongsvang, det var der, hvor Genaxes studie Feedback lå. Og der lavede jeg faktisk omkvædet til Scarbeat i bus nummer 55 fra Ormslev til Viby. Ja. Og så gik jeg ned i studiet, og så vores producer dengang, han desværre døde i dag, men han hed Robert Hauschild, han har også produceret Warm Guns og Knax. Og han synes, det der omkvæde, det var skide godt. Og så indspillede vi det, og da vi så havde indspillet musikken, så tog vi fri. Og så næste morgen, da vi kom i studiet, så havde han skrevet versene til teksten. Ja, jeg stod op her til morgen. Så, men altså. Det var mit første sådan, eller mit første hit overhovedet. Første sang, jeg skrev nærmest. Gennembruddet. Ja, det var meget godt. Er det svært at leve af musik? Det er svært at leve kun af musik. Ja. Det kan du tale mere om. Altså, man skal,
for det første være heldig, og så skal man have et super godt netværk. Og så skal man være god til at samarbejde med mennesker. Ja. Og så er der også nogen, der kan klare det med albuer og sådan noget. Ja. Men det er svært at leve af musik, og derfor er der jo ikke ret mange musikere, som lever af det, og de fleste har jo et arbejde ved siden af, altså det, man siger, få nogen noget at falde tilbage på. jeg har siden 2000, haft bookingbureau, hvor jeg så booker musikere og koncerter, og også haft noget pladeselskab og sådan noget. Pladeselskab, det lever, du har også et pladeselskab. Ja, altså, det er svært at få til at køre rundt. Ja. Man tjener jo på streams, ja. Og hvis der ikke er nok af dem, så... Og man får kun 0,07 øre, eller hvad det er. Ja, på Spotify. problemet for mig, at jeg både er booker og musiker i den her coronatid, der kan man sige, det er jo to erhverv, som jo absolut er døde og slet ikke kører nu. Så lige nu er det meget svært at leve af både musik og af at booke koncerter og arrangere. Generelt kreativ ting. Jo. Der bliver ikke rigtig åbnet op før i starten af september, så vi lever af... Hvad var det? Du havde fået rugbrød til morgen med rugbrød til frokost og rugbrød til aften. men vi er glade. Det er det. Har du nogensinde været træt af musik? Ikke så vidt, jeg mindes. Nej, altså musik kan man jo ikke rigtig blive træt af, synes jeg ikke. Det ved jeg ikke. Altså, jeg kan godt, for eksempel, da Radio 24/7 var der, altså i stedet for at høre musik hele tiden, så kunne jeg rigtig godt lide at høre Radio 24/7. Der var nogle interessante programmer, hvor de snakkede om nogle sjove, spændende eller anderledes ting. Og P1 og sådan noget. Men jeg bliver da glad, hver gang jeg hører musik. Ja. Man bliver da ikke træt af musik. Man kan blive træt af noget musik. Ja. Jeg har nogle gange været træt af at spille Åreæbe, men den er jeg glad for igen. Skal vi lige tage Åreæbe? Nej, der er kommet et spørgsmål. Det var godt. Nej, lad os bare få det spørgsmål frem. Ja, sådan der. Hvem er det fedeste publikum, jyder eller sjællander? Fynbo, tror jeg. Faktisk Fynbo, der er de fedeste. Nej, det ved jeg ikke. Fynbo er i hvert fald et godt publikum. Ja. Det synes jeg. Ja. Og altså, sjællænder er også et godt publikum. Jylland, det kommer nogle gange an på, hvor man spiller henne. Det gør det. Sådan vestkysten, sådan nordpå-agtig... Der kan de godt være lidt stille, men altså, de kan godt finde på at komme over bagefter, når man har spillet og givet den gas, og så bare py, her, det var hårdt det her, der var jo ikke nogen, der reagerede. Så kommer de om bag mig. Det var lige før, jeg grinede, eller lige før, jeg vippede lidt med foran. Ja. Eller... De har bare en anden måde at vise deres glæde og lykke på. Men Fyn, og så... Ja, så de... Jamen altså... Publikum er jo fede alle steder. Ja. Og særligt, når man spiller børnemusik. Ja. Der er børn lidt mere umiddelbart. De danser bare, hopper og synger med. Ja. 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 Hey! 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 Der var engang en abe. Boede i en skov, og den kunne svinge sig fra gren til gren og tage bananer og sådan, når den bum rendte rundt og lavede show. Ja. Yeah. Hey! Og
abens lange hale. Den kunne dem altså sno. Den kunne svinge sig på grins, grin og tage bananer. Så den og den bum rendte rundt og lavede show. Åh, abe. Gid jeg var ligesom dig. Sno, abe, sno, abe. Du har altid lov til leg. Der var engang en abe, og den var rød og blå. Når den skulle svinge sig fra grin til grin, var bagpartiet sådan på den bum. Og så sjov at kigge på. Åh, abe, åh, abe. Gid jeg var ligesom dig. Sno, abe, sno, abe. Du har altid lov til leg. Der var engang en abe, og den var rød og blå. Når den skulle svinge sig fra grin til grin, var bagpartiet sådan på den bum. Og så sjov at kigge på. Åh, abe, åh, abe. Gid jeg var ligesom dig. Sno, abe, sno, abe. Du har altid lov til leg. Åh, abe, åh, abe. Gid jeg var ligesom dig. Sno, abe, sno, abe. Du har altid lov til leg. Hey! Ho! Hey! Ja, det er lidt svært, når der ikke er publikum. Ja, jeg trummer. Lige den her sang, ja, man, den er man mere vant til sådan noget, ja. Lidt mere jungle. Nå, nå. Men trafik i den. Ja. Hvad hører du selv af musik, og hvor henter du din inspiration? Ja. Ja, jeg vil sige... Det første, jeg hørte og var ret vild med af danske plader, det var en fyr, der hed Cæsar. Han havde lavet sådan en EP. Jeg ved ikke, om man... Altså, han lavede meget børnemusik og sådan noget, men så lavede han en EP med 4 numre, der var ret frække, lange her Jensen ud af vinduet sprang. Og... Men der var nogle, ja, det lyder meget til, jeg synes var fantastisk. Og så skulle min far han skulle spille på Roskilde Festivalen i, ja, det har været en af de første Roskilde Festivaler. Så jeg har ikke været mere end 7-8 år eller noget. Han spillede med et band, der hed Blueson dengang. Og der så jeg Dr. Hook, og det synes jeg var mega fedt. Men ellers så er det sådan noget som Little Richard og Prince og Special Selectors Madness, Scar Bands og Bob Marley og sådan noget, jeg har hørt hele mit liv. Og så selvfølgelig Clash og Sex Pistols i en kort periode af mit liv. Men... ja, der er meget musik, der har inspireret mig. Ja. Og så vi vil begge to inspireret meget af sådan noget funk og sådan noget som... Funk og soul. Ja. Som, Stevie Wonder. Ja. Bill Withers. Ja, jeg var engang med Blueson på en tur til, Holland. Og det var lige det år der, hvor Song in the Key of My Life med Stevie Wonder kom, den dobbelt LP. Og den hørte vi så dernede første gang. Det var helt vildt. Ja. Hold da kæft, en god plade. Ja, den er god. Den holder stadig. Det må man sige. Puh, det er varmt. Hvilken scene vil være din største drøm at spille på, og har du spillet på den? Ja, den har jeg spillet på. Orange scene på Roskilde Festivalen, den spillede jeg på i 1983. Og det var vist først, da vi åbnede simpelthen Roskilde Festivalen. Og det blev sendt direkte på tv. Og så havde vi sådan en gimmick, hvor vores guitarist han skulle spille guitar solo op i en af de der tv-kranen, der kørte. Og så umiddelbart inden vi skulle på, eller en times tid før vi skulle på, der fandt vi ud af, at det der trådløse, han havde til gitaren, det virkede ikke, og det kunne ikke nå så langt, eller der var et eller andet med det, der ikke duede. Så han var heldigvis også elektriker, Jan Sander hed han, vores guitarist dengang.
Så han gik i gang med at lodde en 40 meter lang jackkabel. Og så op i den der. Men der skete det under hans solo og under den her direkte transmission fra åbningen af Roskilde Festivalen på orange scene. Der hænger ledningen så fast i et eller andet, så de kan ikke få kranen ned igen. Så han må stå og spille solo i... Ja, og, ja. Så vores tv-optræden der, det blev en lang, meget, meget lang guitar-solo. Men der har jeg spillet. Ja, der er selvfølgelig andre scener, man også gerne vil. Jeg har også spillet teater på Aarhus Teaters store scene, og jeg har været på de scener her i Danmark, men eller nogle af dem i hvert fald. Godt. Min søn på 11 år vil høre, om du har et tip til at blive bedre til at spille guitar. Ja, det er nok ikke mig, der skal give det tip. Det er nok dig, Anton. Jamen altså... At spille et par timer eller en time bare hver dag, det gør simpelthen underværker. Og hvis man kan blive ved og holde fast i det, blive ved med at øve sig hver dag, så når man langt. Og så er en guitarlærer jo altid et godt sted at starte. Hvem har egentlig lært dig at spille guitar, Anton? Det er ikke mig, nej, altså... Jeg har fundet ud af meget selv, og fundet noget på internettet, og læst noget i nogle nodebøger og kortbøger, og så har jeg lært noget af min storebror, som også Emil Falk, som også spiller guitar rigtig godt. Men ellers bare, det med at bare spille og øve sig. Det er jo den eneste vej frem, og det er lige meget, hvad man gør. Yeah. Altså, om man skal være revisor, eller stå på skateboard. Eller... Øve sig nogle timer om dagen. Simpelthen. Nå, så er der en sms. Hvordan fandt du på pigen og trompeten? Kan I spille den? Ja, pigen og trompeten. Jamen, det er faktisk en meget sjov historie, hvordan vi lavede den, fordi... Vi havde mig og mit band, McPick and the All Rights, vi havde faktisk lavet vores plade færdig og var glade for den og det hele. Og så skulle vi finde en titel til pladen. Vi havde været ude sammen med sådan en modefotograf for at få lavet coverbilleder og alt muligt. Og coveret var sådan set også næsten færdig. Vi manglede lige titlen til pladen og sådan noget. Og så på et af billederne, der sidder jeg med min trompet og smiler, så sidder der sådan en fotomodel-type. Og så kommer Peter A.G. ind. Han var jo min pladedirektør dengang. Og så siger han, den skal jo hedde Pigen og Trompeten, den plade der. Og så siger jamen, vi har jo ikke rigtig noget nummer, der har noget med piger og trompeter at gøre. Mick, ved du hvad, nu går jeg hjem, og så går du hjem, og så mødes vi i morgen. Og så skriver vi den. Okay. Og jeg gik hjem, og Peter gik hjem, og næste dag mødtes vi over ved Peter A.G., og han satte sig så ved flylet, og han havde skrevet den her, pigen og trompeten, og hun hed Leila, og jeg hed Pæk. Og så sagde han, ja, det er da meget fint. Men jeg havde også noget, så trak jeg en lille seddel op af bukslommen, og så der stod, hun var høj, hun var mørk, den spanske stil, to pressede meloner og det dejligste smil. Og så kunne man bare se Peter A.G., han blev sådan helt Peter A.G.-agtig. Ja! Og så gik vi i gang med at skrive, og det, jeg tror, det tog 2 timer, så havde vi skrevet en tekst. Og så Mads Mikkelsen, som var trommeslager i Gnags dengang, han rodede lidt med rytmeboksen og lagde lidt på. Og så blev det til pigen og trompeten, som lyder sådan her. Hun var høj, hun var mørk, den spanske stil. To pressede meloner og det dejligste smil. Hun var temmelig cool, og jeg var rappe min fab. Men lige meget hvad jeg sagde, så lagde hun an til et gab. Men da jeg fortalte om en gylden trompet, så blev hun pludselig en anden. Hvad var der sket? Hun tænkte og bad, hun måtte bare se den. Så starter sangen om pigen og trompeten. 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 Nej, jeg kan ikke rigtig spille på den samme tid, men ja. Selvom hun var sød og ville med mig
hjem, så var ikke noget for at vise hornet frem. Lidt for lejt, når man vil, eller bare genert. Så den lyde med trompeter, det kan godt være svært. Jeg trak den ud og trak den ud og trak den lidt ind igen. Et pizza er stød, nu kan du ikke mere trække den. Sager, bøs, sager, lad os gå hjem, så kan vi sidde og bladre sammen i et gamle mem. I et gamle mem. Og bladre. Slapper af og gæstfri gud, siger hun så. Der er disse Gillespie, hun er helt gallet op. Det lyder lidt corny, men i blæskrids siger man, har dem af horny. Har dem af horny. Jeg husker tydeligt, hvad der skete, da jeg først tog den frem. Hun spredte sig i sjalstykket fuldstændig mundlap. Jeg gav et lille bip på ventilen i midten. Og bin fil fedt på den, billerør ved den. Bin og trompeten. Ja, nu bin og trompeten. Pigen og trompeten. Ja, det var pigen og trompeten. Vi lagde ud med det klassiske repertoire. Og lidt efter lidt, så kørte den bare. Den fik mig alt fra det moderne til det mere gammeldags. Både rock'n'roll og bebop. Bebop og jazz. Bebop og jazz. Jeg synes ellers, vi var så varme, men det var trompeten umiddelbart, det ikke? Jeg kan huske en gang, jeg skulle spille... der er et yndigt land inden en boksekamp med Rachid Laval, som jeg har gået i skole med, og faktisk lært at bokse inden han... og der kan jeg huske Jørgen Mader, efter jeg havde spillet Der er et yndigt land på trompeten, og Bamse, han havde sunget til, så sagde Jørgen Mader, jeg vil nu hellere have set pigen, end at have hørt trompeten. Det kunne man godt sige den her gang også, jo. Der er en sms mere. Hvor vigtig er lydkvaliteten for dig, når du lytter til musik igen? Ja, den er bedre end den her, Simon. Jeg lytter jo til musik på mange forskellige medier, kan man sige. Gramofon. Men altså mest er det streaming, sådan set. Og sådan noget Sonos halløj, eller på sådan en Bluetooth højtaler. Men jeg har et par gode højtaler i studiet, hvor man kan spille højt, og det lyder fedt. Men ellers så, ja. Ellers spiller vi lidt selv. Det er næsten det bedste lydkvalitet. Ja. Det er hyggeligt. Sidde derhjemme med klaver og guitar og gode venner. Kirstine, hej med dig. Om jeg nyder karrieren i fulde drag. Yeah. Den er jo gået op og ned, og jeg er jo kastet rundt i alle mulige forskellige genrer og ting og sager i løbet af de mange år, jeg har været på banen. Men altså, jeg nyder, at der hele tiden har været gang i noget, og jeg hele tiden har kunne blive ved, kan man sige, med at komme ud og spille. Og stadigvæk spiller de der 100 job om år. Så meget bliver det nok ikke i år, men plejer at gøre. Ja,
det gør jeg. Tak. Ja, lang tid siden man har hørt noget nyt fra mig, det er rigtigt. Altså, ja, og det er jo fordi, jeg har haft travlt både som booker og manager for andre kunstnere. Og så har jeg jo som sagt været ude at spille hver eneste weekend. Så jeg har ikke følt, jeg har haft tid og inspiration til at skrive noget. Men i den her coronatid, der har jeg virkelig haft lyst til at lave noget. Og er så småt begyndt at skrive sange, som jeg håber bliver til et eller andet en gang til efteråret eller foråret næste år. Ja, altså jeg har altid vidst, at jeg ville optræde sådan set. Jeg har bare ikke altid lige fået lov til det. Jeg kan huske, min far han skrev en bunke børnesange til noget børneradio en gang, da jeg var en lille knejt, og min søster og hendes veninde, Donna Cadogan, skulle synge. Og jeg spurgte, om jeg ikke også må synge med, og jeg kunne da godt prøve. Men der gik ikke ret langt, så blev han nødt til at sige, nej, men ikke, du synger simpelthen for falsk, det duer ikke. Men jeg blev ved, og så spillede jeg teater, og så blev jeg ved med at synge, og lavede bands, hvor jeg sang. Til sidst så kunne jeg i hvert fald synge nogenlunde. Så jeg er altid ved at optræde. Hvad med dig? Hvornår fandt du ud af, at du ville optræde? Jamen, det fandt jeg ud af, tror jeg var 7 år. Nærmest, jeg fik der lavede du i hvert fald mange sådan nogle shows-forestillinger, hvor du tegnede billetter og så. Ja, jeg havde mit første band der i første klasse, ja, som vi kørte gennem hele skoletiden næsten. Og optrådt, pisede vi, og optrådt ude på vores skole. Så jeg har altid, siden jeg fik mit første trommesæt som 7-årig, har jeg vidst, at jeg ville spille og optræde med det. Ja. Og så er der så sket forskellige ting. Jeg har begyndt at spille guitar og producere mere. Men ja. Du spiller på alt det. Ja. Hvor ser du dig selv om 5 år? Jeg ser mig selv i København producere musik for diverse kunstnere i Danmark, og også gerne være noget ud for landets grænser med min musik. Ja. Ja, om 5 år, der ser jeg mig jo som en ældre mand. om 5 år, der er jeg over 60. Ja. Men altså, I skulle ikke undre mig, at jeg stadigvæk hoppede rundt og spillede over. Ej, det håber jeg da ikke. Eller for børnenes skyld. Jeg håber da, jeg kan stadigvæk. Men nej, jeg er faktisk begyndt at tænke lidt over, og særligt i den her coronatid, hvad skal man nu? Og det er også derfor, jeg er begyndt at skrive nogle sange, og jeg prøver at finde ud af, hvor det er, jeg vil hen. Og det er ikke børnesange, jeg skriver lige for tiden. Så det synes jeg. Det synes jeg er meget sjovt at se, om det kan. Men ellers sidder jeg bare, altså hvis ikke det bliver til noget, så sidder jeg bare som en eller anden fed manager og booker koncerter. Hvad er det sværeste instrument? Det kunne vi høre lige før, det var trompeten. og violiner, hvis det var svært. Ja, Det er vist, det vi kan svare til det. Saxofon er også svært. Eller, jeg har prøvet en gang, det lyder rigtig dårligt, når man ikke kan. Så det skal man heller ikke spille på. Harpe? Harpe, tror jeg, er meget svært. Ja, og sådan en, den der mundharpe, der kan spille alle toner, og sådan en Stevie Wonder mundharpe, tror jeg også er. Alt skal jo øves. Yeah. Der skal vi øves og øves og øves. Christoffer. Hej, Christoffer. Er det sjovest at spille for børn eller voksne? Det er meget forskelligt. Eller det er et svært spørgsmål, kan man sige.
Nogle gange er det mega fedt at spille for voksne, nogle gange er det mega træls at spille for voksne. Det kommer an på, om det lige passer til de voksne, der lytter på det. Når man spiller for børn, så får man hurtigt en reaktion. Det her gider vi ikke, så smutter de. Eller det her, det vil vi være med til at bakke fuldstændig 100% op om. Og så er det altså sjovt at spille for børn, ja, det vil jeg sige. Det er det. Og det handler om den måde, de reagerer på, de ting, de siger. Ja. Altså, når man stiller dem et spørgsmål. Der er voksne. Jeg kan huske, når vi spillede i gamle dage med McPick Party Band i København, så var vi altid så nervøse, fordi vi vidste, musikpolitiet kom. Og det var jo alle dem der stod sådan her og kiggede, imens vi hoppede rundt og spillede vores partymusik. Men den var hård. Men ellers, så synes jeg da også, det er sjovt at spille for voksne. Ja. Altså, hvis man lige rammer den, der hvor den skal ramme, så er det fantastisk. Janus, dags. Hvad har været din fedeste optræden? Ja, mig og Anton, vi spillede faktisk i en baggård en gang, hvor det kun var os to. Og så var det var sådan privat. En eller anden gut, der havde fødselsdag, og så havde han inviteret nogen. Ja. Det var simpelthen så hyggeligt. Jamen, folk var bare glade og helt med, og det var sådan lidt uforpligtende, men vi spillede godt, og det var, og de snakker stadigvæk om det. Sådan noget er jo fantastisk. Men altså, jeg har også haft nogle. Jeg havde en turné for et par år siden, sådan en juleturné sammen med Anton Storborg, Emil, og Kalle Mathisen, crazy trommeslager, og en, der hed Anna Spejlæg. Og det show, vi fik lavet til det der, det hang simpelthen så godt sammen. Og der var, jeg tror, det var Musikhuset i Aarhus, eller også var det Portalen i København, der gik det bare op i en højere enhed. Der var det sådan, ja, hvor man tænkte, det er sgu fedt, det her. Men altså, der er jo mange. Altså, jeg spillede også med Kim Larsen i 3 år. Og der vil jeg sige, altså, nu kan jeg ikke huske hver optræden, fordi vi spillede jo hver dag i 3 måneder derpå, da vi var på Chivs Himmelblå, den første sommer, jeg spillede med ham. Men bare den stemning omkring det hele, og det var første gang, jeg prøvede at spille for så mange mennesker, og så at spille med Kim Larsen, det var jo. Og Clausen og Petersen var med også, så. Ej, det var sgu stort. Det er svært at gå fra musiker til booker, ser man en anden side af branchen. Ja. Altså, dengang jeg gjorde det, det var egentlig fordi, at jeg følte de booker, der bookede mig, bare tog en masse penge, og så skulle man gøre det hele selv. Men efter jeg blev booker, så kan jeg da godt se, at det er så, man gør. Nej, grunden til, at jeg startede som booker i virkeligheden, det var fordi, at vi begyndte at lave de her store Åabe-koncerter i 2000. Eller i 96, ja. Og så efter de første 2 år, 3 år, var der nogen, der hed PDH, der bookede artister ind til det her. Og jeg synes bare, at det var mig, der hele tiden sådan skulle vælge ud, vælge nogle sange og fortælle dem, hvad de skulle sige mellem numrene, fordi nogle af dem var jo sådan rockstjerner, Sanne Salmonsen, der var, altså, sagde nogle helt sjove, mærkelige ting mellem, som var meget voksenagtigt. Så, så lidt efter lidt, så overtog jeg ligesom bookingen af bandet. Det blev så McPick Party Band, der spillede som backing band på de her store OAB-koncerter. Og så bookede jeg alle solisterne og sådan noget, og havde styr på det i 10 år. Og det var der, jeg startede mit første bookingbureau. Fordi jeg
tænkte, altså, jeg booker de her 4 koncerter og står for det, men resten af året er der også masser, der gerne vil have noget børnemusik ude omkring. Og der var forskellige fede børnenavne, også dengang, som ikke rigtig var kommet op og sådan noget. Og så kunne jeg begynde at booke, lave et lille børneband selv, med Pekka Habasutterne, som vi også bookede. Og, ja. Og så blev det det. Anton, ja. Jeg tror, vi er færdige. Så kan vi ikke engang nå det sidste nummer, men... Tusind tak for i dag. Det var hyggeligt at spille for jer. Vi kan da lige slå den anden, imens rulleteksterne kører. Kan du huske den gang i 68? Bob Dylan var hip og blomster. Vores hår det var langt, og vi røg has. Ja, vi gjorde. Tilbage til naturen, et smut ud i skoven, afgæn og pelser selv daler. Jeg sværger, jeg aldrig vil glemme det, jeg gør. Tror du, vi er ude? Kan I have en dejlig sommer?